kamp i sæsonen og en, der kommer ind til sin første. Her hvor Sabi ubemærket hed ind bagerst i feltet. Babayan. Herinde kommer Sabi! Oh! Mod Babayan. Og så kommer Håb igen stormende over 40-50 meter i overlap. Indlæg er fremragende! Og så ind! Simonsen kan ikke følge. Her i første omgang. Poul Kirkevold tilbage til Babayan, der får taget et godt træk rundt om tre mand. Babayan løfter den med. Babayan er tæt på scoring. En super aktion. Og så skal Thysen og Armin ind i banen. Ja, og Keller, som går lidt tilbage og sikrer, men de skaber plads på siderne her. Johnny Thompson har farten til at nå den der. Det bliver svævet ind. Den kommer her. Ja. Løb ind i feltet. Babayan udfordrer. Kjern Hansen kommer også afsted. Babayan med afslutningen. Hvor er det flot. Emilio Simonsen kan ikke følge med. Her i første omgang. Poul Kirkevold tilbage til Babayan, der får taget godt træk rundt om tre mand. Babayan løfter den med. Babayan er tæt på scoring. En super aktion for Edgar Babayan. Udmærket frispark, der er sparket. Sådan skal det gøres. Bind. Fint skåret aflevering ud til Edgar Babayan, så er der mulighed igen for Hobro. Babayan ind foran, og en dejlig sat i kassen. Med teknikken. Babayan. Han har taget på Patrick Christensen indlæg. Babayan! 1-0 Hobro! Den gode gamle topscorer. Over mod Babayan. Og så kommer Håb igen stormende over 40-50 meter i overlap. Indlæg er fremragende! Og så ind! Francis Dennis Rødt, som har erstattet bortvisningen, som vi kender det fra tidligere. Babayan med et dejligt indlæg. Sabi! AGF! Og leder bare tonser derudad. Babayan. Den har spillet fint over til Bøge. Og Babayan, som tager sådan en ordentlig rundtur, en slalomtur på banen her. Tygosen får en ny mulighed. Hensat til omstillinger som her. Godt spillet. Det er godt lavet af Edgar Babayan. Godt drejet af Babayan. Mikael Larsson. Kabongo. Med til at generobre en bold. Babayan. Og det er et stærkt træk rundt om Mikanovic, og Babayan der smækker den ind. Det er godt nok, ikke? Og der må man også sige, at OB jo i årevis efterhånden har været en... Ja, har de indført VM's... Nej. Og Johnson Laversen forsøger at komme forbi. Afsted med noget fornuftigt. God bold bagud her. Tjørnlund, fladbold, Babayan, ind til Kirkevold, og så kommer... De to stopper og lægger sig ind på forreste stang. Babayan slår den på tværs tilbage i feltet til Koblin, der tager sig tid, og den bliver hættet. Ja. Babayan lægger ind til en afslutning. Babayan vil være med i langskudsfesten. Det er lige ved at blive helt godt til Edgar Babayan. Randers lejesvenden med et fladt indlæg, skråt tilbage, det var egentlig godt. Vi starter glimrende her. Babayan. Åh, det er flot sparket. Ja, det er det. Uden tilløb nærmest. Dejligt spillet af Vito Mestrati. Men alt for meget, ja, prøv at se meget plads han får. Noget Kirkevold der.